Vi har også talt med Connie Renners, og hun har også forsøgt at få hjælp, og hun har en historie om, hvordan det netop ikke er lykkedes. Det kommer her. Saafiin tarnikoqaanga taamani asiannu najungaqarluta saafiin tarnikuugunga taavulaammaani arlalerianuumi saafiin tarnikuugungaam kisia tusangaqaqqinnikungiga oqartarput tutsiukkumaarlutik normorapisarpaat attraasarpisarpaat kisia tusangaqarnikungisaannerpa. Ja, vi har hørt, hvor vigtigt den her hjælp er. Så vidt vi har fået oplyst, så får hun nu endelig behandling, hvis nok efter 17 år her til sommer. Men hvordan kan vi forsvare det her, at en pige henvender sig igen og igen, og der tilsyneladende ikke rigtig sker noget? Det kan ikke på nogen måde forsvares, fordi vi er nødt til at have et modtagerapparat, som tager sig af sagen lige med det samme. Og sådan nogle sager må ikke ske, og derfor har vi jo lige sagt, at vi er nødt til at opruste nu. Altså, vi har så massive sociale problemer, at vi er nødt til at erkende det og så sige, selvom mange siger, at vi skal spare og have færre og færre medarbejdere, men på de områder er vi nødt til at gøre en indsats. Et andet indsats, et større indsats betyder flere medarbejdere. Ja, hvad tænker du, man kan gøre for at forhindre, at nogen henvender sig? Fordi det er jo heller ikke sikkert, men når man er i den situation, ved hvilke telefoner man lige præcis skal ringe på. Hvordan kan man gøre det her bedre? Først vil jeg gerne rose de sagsbehandlere, som arbejder, for det gør det bedste, de kan. Men det problem, der er så stort, at kommunerne ikke alene kan løfte. Og der er også behov for, at der kommer nogle andre hjælpeforanstaltninger, som det har vist. Altså, så har det været børne- og familiecentrene, og så anbringelse, som har været hjælpemuligheder, der har været. Men helt det vist, så kommer der jo flere og flere muligheder, så sagsbehandlere også kan visitere det rette indsatte. Så man havde tidligere ligesom kun 2 kasser, man kan putte det ind i, og nu har man lidt flere muligheder at vælge imellem. Martha Lone Olsen, vi har været forbi det med ressourcerne et par gange, at måske skal vi bruge nogle flere penge på det her nu for at spare sidenhen. Det er jo næppe noget, kommunerne kan løfte alene. Er I klar med flere penge for, at kommunerne får bedre muligheder for at løfte det her område? Ja, der må jeg også sige, altså vi lægger jo også op til gratis misbrugsbehandling, fordi vi ved også, og den undersøgelse viser også, at i mange tilfælde, så er der alkohol involveret. Folk er beruset og gør det her. Og derfor tror vi også, at når vi får etableret det her gratis misbrugsbehandlingscenter i alle kommuner. De står om sukker efter penge her og nu for overhovedet at klare de her sager. Er I klar med flere penge til dem? Og som jeg siger, altså det er på flere led, vi skal ind. Kommunerne har et ansvar også, og det kommer vi ikke udenom. Og både kommunerne også, og vi har været i gang i samarbejde siden sidste år i januar for at sige, hvordan gør vi det, og hvad er det, I har brug for? Hvad er det kommunerne? Altså, men kommunerne bliver også nødt til at sige, det er det, vi skal, og vi skal bruge det her, men vi har brug for hjælp til det her. Altså, vi er i gang på flere planer. Jeg vil lidt fast på, vil du kæmpe for, at der bliver afsat flere penge på finansloven, så kommunerne får flere ressourcer til at løse det problem? Ja, vi har lige fået afsat flere midler på 8 millioner til at opruste sagsbehandling i kommunerne for at støtte op omkring sagsbehandling af børnesager i kommunerne. Og vi er parat til at gøre en indsats, og vi synes, det er vigtigt, at vi gør en ekstraordinær indsats for at få det her eller hvad nu man kan sige, den her bunke, der er overstået. Altså, vi må have et ansvar, og vi håber også, og vi tror på, at vi kan få at børnene kan have et godt liv, og at vi kan tilbyde dem et liv, uden at de skal være udsat for seksuelle overgreb. Palle Emilsen, du får det sidste ord her i aften. De penge, I får her, er det nok til at løse det her problem, eller hvad kan I internt i kommunerne gøre for at flytte nogle flere ressourcer hen på det her? Vi bruger mange ressourcer, og vi vil gerne bruge mange flere ressourcer, og derfor er vi nødt til at have mere personale. Men på den anden side, man skal jo ikke overlade hele problemet til myndighederne. Selve problemet skal jo også mig som far, hele befolkningen skal tage et ansvar i det her område. Det er ikke noget, vi bare skal overlade til myndighederne.
når vi får et barn, så er det vores ansvar. Og det er os, der skal sørge for, at de får et trygt opvækst. Så vi har alle et ansvar, og forældrene har også det største ansvar.